Bare se. Det her, det er altså et fint, vidunderligt sted at sidde. Det handler om at fortælle historier ved hjælp af billeder. Og det, vi lægger meget vægt på, det er, hvordan vi bruger tegning og illustration, hvordan vi bruger grafisk design, hvordan vi bruger foto og hvordan vi bruger animation. Så vi spiller altså på et helt det her spektrum. Og vi arbejder både i analog og digitale medier. Men på den her linjefag, der går vi meget op i det grundlæggende og bygge de helt grundlæggende færdigheder op inden for sådan mere stoflige medier. Altså vi lærer at tegne, vi arbejder med at modellere og give form, vi arbejder med typografi. Så man får altså en række sådan meget grundlæggende færdigheder, som vi arbejder med stofligt og analogt, før vi begynder at arbejde med det digitalt. Og så vil der være ved siden af det en masse projektarbejde, hvor vi prøver at løse opgaver for virkelige mennesker, hvor vi tager fat i et kommunikationsproblem og arbejder systematisk igennem det fra idéfasen til at eksperimentere med nogle prototyper, prøve dem af, finde det rigtige og så lave et design, som vi så til sidst også er med til at implementere og forankre. Og den sidste arbejdsform er, at vi også prøver at forholde os til design i sådan mere kulturel og æstetisk sammenhæng. Altså vi vil også have noget om kunsthistorie og æstetisk teori, så man får altså også noget sådan grundlæggende forståelse altså af det her håndværk og hvad det betyder i sådan en mere generelt samfundsmæssig og kulturhistorisk sammenhæng.